Kreativ Shop åbner 1. oktober 700 kvadratmeter stor butik i Holstebro. Kom ind og oplev en verden af inspirerende hobbyartikler fra akrylfarve til ørestikker. Kreativt værksted, workshops, kursus, lounge og meget mere. Og naturligvis venlig og kyndig vejledning af alle vores medarbejdere. Vi glæder os til at se dig i Kreativ Shop, den nye butik i Nørreport Centeret, lige op ad rulletrappen. Følg med i aktivitetskalenderen på kreativshop.dk. Kreativ Shop, mere end bare en hobbybutik.